Det kan være en udfordring at fylde de store butiks- og kontorlokaler op i gågaden i Sønderborg. Derfor tænkes der kreativt for at fylde lokalerne ud. Vi har forsøgt at give nogle bud på, hvordan kan vi gøre. For eksempel ved at komme med et forslag til, hvordan kan vi få lejet ejendommen ud. Et bud er blandt andet kombinationsbutikker, hvor flere erhvervsdrivende går sammen for at dele som huslejen og den attraktive placering i Midtbyen, som det er sket i Østergade 22. Det er gået i lang tid, inden jeg har tænkt, at i flere år, vi gerne vil tage ind til Sønderborg og ikke være lidt mere synlige sådan inde i byen. Og nærheden til butikkerne gør det nemt for butikkerne, gør det nemt for os at komme ud og vise, hvem vi er. Det er også vigtigt, at der er noget synergieffekt i det, og at vi ligesom kan gøre brug af hinandens kompetencer. I hvert fald også de menneskelige jo. Og længere nede i gaden er en pop-up butik ved at flytte ind. Vi havde nogle ting, vi gerne ville prøve af, og derfor så har vi prøvet at strække et koncept sammen, hvor vi vil teste nogle ting af. Så mangler du et sted at udleve din idé, er Sønderborg en mulighed.